Forstyrrer jeg? Nej. Vil du have en øl? Nej. Hvad så? Du svarer ikke på mine beskeder. Nej, det er da klart. Altså... Du kan ikke bare bestemme, hvornår folk skal være der for dig, altså... Nej. Der er din kæreste, der startede et parterapi. Og det er fint. Held og lykke med det. Men så har du valgt, okay? Ja. Ikke? Så skal du blive ved med at ringe til mig, altså... Nej, men det er helt det også, fordi... Det var ikke min idé, det med, parterapien. Nå. Jeg savner dig. Altså, det mener du ikke? Jo, jeg mener det. Altså, jeg var vild med dig. Altså, sagde jeg det til dig. Hvad sådan har du det ikke? Det er fint. Virkelig. Det er fint. Men så skal du også lade mig være, okay? Du kan ikke blive ved med at komme rendende hver eneste gang, jeg har en ofte af, så det går ikke. Jamen, det er min. Vi har slået op. Jeg er gået fra ham. Jeg er gået fra Simon. P. Okay. Ja. Jeg er helt sikker.